Denne øvelse har til formål at træne dine mavemuskler. Du vil samtidig i mindre grad også træne din ballemuskulatur. Læg dig på ryggen med bøjet ben og fødderne i gulvet. Dette er udgangspositionen. Start med at trække vejret ind og pres lænden i gulvet. Rul langsomt op, så hele overkroppen kommer fri fra gulvet. Bøj overkroppen godt frem. Slå håndfladerne i gulvet foran dig og pust ud. Vend langsomt tilbage til udgangspositionen. Løft nu hoften mod loftet og spænd op i dine baller. Vend langsomt tilbage til udgangspositionen og gentag øvelsen.